Når man i Danmark siger, at man er liberal, så er det forhåbentlig klart, at man er klassisk liberal, går ind for lavere skatter og er borgerlig. Men hvis man siger, at man er liberal i USA og endda også i England, ja, så mener man faktisk, at man er venstreorienteret. Det er jo lidt noget sjovt noget, men det er jo faktisk, fordi de klassiske liberale, dem der oprindeligt var liberale, de troede jo på, at frihed det handlede om friheden til at gøre, hvad man nogle gange har lyst til, så længe man ikke skader andre, at der ikke er nogen, der må begrænse ens frihed. Og så kom der nogen senere hen, der også kaldte sig liberal, der sagde, at friheden det egentlig bare handler om at have ret til, at andre mennesker skal betale en masse ting for dig, og det handler om at være super progressivt og sige, alt er lige godt, du må selv bestemme dit køn og alt muligt halløj. Og det satte sig i USA og i England, så når du siger liberal derover, hvis du er turist, så husk lige at sætte classical liberal foran, for ellers så tror folk, du er venstreorienteret, og det vil være synd for dig.